Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en video her på Palo Mommes Ekstra-kanal. I dag der er det blevet tid til endnu en hoteltur, kan man jo godt kalde det, hernede i Dubai. Og i dag der er vi kommet på et 3-stjernet hotel. Det er igen rigtig, rigtig højt. Det ligger altså lige der, Momme. Jeg skal sveje mig i ryggen. Palo kan have GoPro på maven, så han står ikke til sådan. Men det koster 500 kroner det her for 2 personer, uden noget som helst. Så det koster det samme som det andet hotel. Som var 4-stjernet. Men her får man bare ikke noget med. På det andet hotel, der fik vi også morgenmad og aftensmad med morgen. Lige præcis. Til gengæld, det man betaler for her, det er beliggenhed, beliggenhed, beliggenhed. Det her hotel, det ligger så åndssvagt godt. Det ligger direkte ned til marinaen, som er lige herovre. Det ligger okay, altså det kunne godt ligge bedre. Det er alligevel lige et par hundrede meter ned. Det kan altid ligge bedre, men man får, hvad man betaler. Vi er unge mennesker, og vi kan godt lide at gå, Momme. Ja, det er rigtigt. Vi har gode stænger. Men det hedder simpelthen Row Dubai Marina. Nogen mener, det hedder Rover Dubai Marina. Padukan var sikker på, at det hedder Rover. Men det hedder Row Dubai Marina. Og igen, det ligger lige her ved marinaen i Dubai. Og I kan se, det er dyre mennesker, som kommer her. Fine biler. Nå, jamen Momme, skal vi ikke bare begynde at gå ind? Det er sådan, at inde i receptionen, dem der står der, de er ikke så glade for, at man filmer. De har sagt, at vi må ikke bruge kamera derinde, vi må kun bruge mobiltelefon. Men nu har vi altså bare prøvet lige at spænde et GoPro her på maven. Momme, er du klar til at komme derind? Ja, jeg er max klar. Vi har bare aftalt i dag. Momme, han går lige med ryggen til, det vi går ind. Du åbner døren. Mange, mange, mange tak, Momme. Og så åbner den her automatisk her også. Bum, bum, bum. Og så kommer vi altså ind her i receptionen. Og ind til højre der har vi altså morgenmadsbuffet, mens hvis vi går til venstre her, så kommer receptionen, Momme. Prøv lige at overveje det altså. 5 elevatorer, det er simpelthen så fint, så fint, så fint. Har du kortet? Jeg har kortet, Momme. Det har jeg i lommen. Ja. Så kom der sgu anlægen. Har du noget at sige til kameraet, Momme? Vi har fået selskab herinde. Ja, af hvem? Jeg ved ikke. Det er ikke en, du kender? Nej, jeg kender hende ikke. Nej, jeg håber ikke, hun er fra Danmark, så man kan forstå, hvad vi siger. Nå. Jamen, nu kommer vi altså ud på M2 her, Momme. Det minder faktisk lidt mere om et vandrehjem, det her, end et hotel. Bordtennis, bordfodbold, noget minigolf. Prøv lige at overveje de her computere, man bare kan bruge. Altså vi har så godt nok vores egen med, men... De er simpelthen til fri afbenyttelse gratis. Ja, eller det er jo sindssygt. Der står 5 store Mac-computere på sådan et hotel her. Men noget andet federe, som jeg faktisk ikke tror, du så, det var, at der i går, da jeg var nede at træne, der er jo et stort, stort fladskærm der med PlayStation til. Der var en, der sad og spillede, hvad hedder det, Counter-Strike? Eller hvad så noget, det hedder? Jeg kan ikke finde ud af det. Er der ikke et eller andet, der hedder CSGO? Åh, det er nok Counter-Strike, jeg ved det sgu ikke. Nej, men ikke på PlayStation. Nej, men hvad fanden, han sad og spillede et eller andet krigsspil i går, så... Call of Duty. Ja. Og herinde, der har vi altså noget af det, som jeg synes, der er høj, høj klasse ved det her hotel. Simpelthen fitness, som I kan se der. Wow, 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 venner. Og det er så smart for at komme ind der skal man også bruge adgangskortet. Okay, det skal man så ikke i dag. Men vi kan bare lige hurtigt vise den her del af fitness. Altså, dernede der har vi for de tunge drenge, der er nogen, der træner lige nu. Men oppe i den her ende, der har man, hvis man virkelig bare elsker at dyrke cardio. Det her, det er sgu da luksus, men det er faktisk rigtig, rigtig fint fitness. Det er faktisk et virkelig godt center. Altså... I forhold til det på det andet hotel, hvor det var 4 stjerne, det synes jeg ikke, det var særlig godt. Og så har I også den her skide... Pac-Man. Jeg tror, man skal betale for at bruge den. Så lang tid siden, jeg har set sådan en maskine der. Jeg har aldrig nogensinde prøvet en i virkeligheden. Nej. Det vil heller ikke i den her omgang. Det er bip-bip-spil. Hov, der skal jeg lige skal sætte kortet på der, for at blive åbnet. Lige nøjagtigt. Nej, det virker ikke, Momme. Ej, Momme, vi skal over til den anden indgang. Ja, det er sådan, der er 2 indgange til poolen, som ligger lige derude. Det kan være, at vi heller ikke har pool inkluderet i vores pakke. Ja. Og her håber jeg godt nok bare, at døren den er åben. Please, kom nu. Hvorfor er døren ikke åben? Nå, venner, det er sgu lidt sur røv, men poolen den er derude, og den er opvarmet. Det er virkelig et stort plus i forhold til det her, det er et 3-stjerne hotel. Det er en opvarmet pool, den er ikke så dyb, den er 21 over det hele, men super, super, super fint. Altså, det er luksus, Momme. Når du siger opvarmet, den er virkelig varm. Man fryser ikke, når man ligger derude i hvert fald. Ej, og herover det er så den anden side af hotellet, som I kan se. Der er åbenbart nogle mødelokaler og yderligere mødelokaler. Og der er satme mange mennesker derinde, Momme. Momme, det sidste, vi skal jo vise, det er vel værelset, er det ikke det? Og der er også bordfodbold herovre. Jamen, altså, der er det hele på det her hotel her. Men jo, værelset også, Momme, her i Jørgensbyder. Upti. Godt, med håndsprit på. Bum. Ja. Jeg skulle til at der spille lidt. Til at. Åh, oh, så skal vi bruge kortet igen. Det er både lidt smart og lidt irriterende, det her. Det er grænseløst irriterende. Ja, det er det faktisk. Men der er god ventemusik herinde. Ja. Og vi bor så i 0909, Momme. Og det er jo faktisk sådan, det har vi helt glemt at sige, at mens vi optager de her første videoer til Ekstra-kanalen, der er der faktisk slet ikke nogen, som der ved, vi er i Dubai. Nej. Kun vores familie, og så Brisse og Drøjer, og ja, et par stykker af vores kammerater fra Aalborg. Så det er sgu ikke mig, Momme, men her bor vi sgu. Lad os åbne. Du kan gå ind først, min ven. Jamen, værelset. Lad os. Jeg tror for de her 500 kroner. Altså 250 for mig, 250 for Palu. Vi tager det stille og roligt. Vi starter med at vise toilettet. Room. Ja. Jeg går derud til jer også. Det er nok første gang, jeg ser mig.
rigtig, rigtig fin. Og fin bruser, den kan jeg faktisk rigtig, rigtig godt lide, for der er både et rigtig solidt bruserhoved, rigtig, rigtig udmærket, et dyrt et, og det er sådan, at jeg godt kan lide. Og så har vi også den der oppe i loftet, hvis jeg lige svøjer lidt. Ja. Og så må man, han elsker åbenbart kopnødler. Vi lever jo rigtig, rigtig, rigtig billigt. Nu tager jeg lige hurtigt mundbind af. Men ja, vi lever billigt, når vi er nede. Vi lever af havregrød, af tun, af kopnødler. Ja, det kunne næsten ikke blive bedre. Og så roder vi også rigtig, rigtig meget. De sidste par gange har vi rodet rigtig, rigtig meget, men det er, når vi kun har en eller to overnatninger på hvert hotel, så jamen, så kan det ikke betale sig at holde over og styr på det i forhold til, hvis man har en uge. Og så har vi så meget vasketøj. Det er jo også sådan, at jeg ligesom vasker i hænderne, mamme. Ja, Fado, han står i håndvasken og vasker. Men prøv lige så at fortælle lidt med din bomuldstrøje, som du for eksempel har på lige nu. Ja, men Fado, altså fordi så står han og vrider dem bagefter, og så kan min krav heroppe, den bliver så mega stor. Det er fuldstændig sindssygt normalt, så det har... Det er en af de milde. Altså, det er jo ikke normalt, den kan gå helt andet, tror jeg. Men det er jo fordi, at efter jeg har vasket dem, så skal jeg så virkelig bare have vredet den fuldstændig, så der ikke er mere vand deri, så de kan tørre lynhurtigt, når de hænger. Og så havde jeg jo ikke tænkt over mommes trøjer, altså langt de fleste andre, det er bare bommelstrøjer. Og jeg giver dem sådan et vred i kraven, altså, så de bliver fuldstændig udvidet. Altså, de op til en XXXXXL. Ja. Men det er jo godt, mom, hvis du skulle til at vokse eller noget. Så kan du altid passe dem. Jeg går kun til over. Udsigten, der kan I også lige se i slutningen af Marlene, lad os lige se, hvis jeg får drejet kroppen ordentligt her. Kan I se den? Den ligger dernede. Der kommer også lige nogle. To jetski. Simpelthen to røde jetski. Jamen lækkert og lækkert, lækkert hotel der i baggrunden. Prøv lige at smide et kæmpe stort like, hvis vi skal bruge det hotel, der er derovre, hvor der ligesom er et hul inde i midten. Og så derude har vi altså også bare havet. Og industrikvarteret, mor, men det er sgu da lidt luksus, hva'? Det er fuld ild, kan man altså, det er det, man kan sige med Dubai. Altså, jeg vidste ikke lige, at der også var sådan noget, men de har det hele hernede. Men igen, det minder altså lidt om et vandrør, om også hostel med de ting, som der hænger på væggene, og de citater, som der lige er, det er sådan noget, man finder altså, på vandrørene. Altså, jeg vil sige, at der bare er et par unge gutter og gutinder hernede. Altså, det er virkelig hyggeligt, tror jeg. Nu, altså, vi har ikke lige været ude og sådan, lave så meget og snakke med folk, men når der ikke er corona og sådan noget, så tror jeg virkelig, at det er hyggeligt at være her. Det er det også nu, men især når der ikke er corona. Og så noget af det vildeste faktisk, som jeg lige hurtigt vil pointere her til sidst, det er, at mamma han er begyndt at tage kreatin, som der står der. Så nogle gange, så tager du bare sådan en scoop. Wow, ej, har du lige taget kreatin igen? Ja. Wow, hvorfor? Bror. Jamen venner, det kan også være, at vi bare skal til at slutte den her af. Vi håber, I nu at sove med, og glem nu ikke lige, der er link ned i beskrivelsen til det her hotel. Det er ikke noget reklame, men det er simpelthen bare inspiration til jer derude, hvis I en dag kommer til Dubai. Så har I ligesom lidt forskellige valgmuligheder, der kommer også flere af de her hotel-video-guides på kanalen. Men tusind tak, fordi I er så med. Glem nu ikke lige at smide det der like, og hvis I endnu ikke har subscribet, så please gør det. Det betyder sindssygt meget, så vi ligesom kan få spredt de her inspirationsvideoer, guides rundt omkring fra hele verden ud til alle dem, som der har lyst og finder det inspirerende. Mommy, har du noget slutteligt her at sige? Nej. Du har lidt ondt i kroppen, du har trænet de sidste par dage. Ja, jeg er helt smadret. Helt done. Når jeg først går jeg med noget. Ja, og så har du trænet 5-6 dage i streg eller sådan noget. Det er fuldstændig sindssygt. Ja, og to gange hver dag. Ja, jamen, det er rigtigt. Men vi skal også bare til at pakke vores ting sammen nu, venner. Fordi om lidt, der flytter vi over på et 5-stjernet hotel. Tusind tak, fordi I så med. Glem ikke at like for aller sidste gang. Så må I have det rigtig, rigtig godt, indtil vi bare ses igen. Adios.